Nu skal jeg sætte mine ærmemasker til hvile. Så jeg har strikket maskerne fra forstykket. Og så er jeg kommet til de her ærmemasker. Det jeg så gør, det er at fjerne maskemarkøren. Og så har jeg en uldnål, hvor jeg har taget en garnrest på. Og så overfører jeg bare de her ærmemasker over på uldnålen. På den her måde. Inden i masken, så de ligger på samme måde, som de ligger på pinden. Og det gør jeg med alle ærmemaskerne. Så trækker jeg bare tråden igennem maskerne. Nu er alle ærmemaskerne på tråden, og jeg lige knyttet en knude, så ikke maskerne falder af. Så skal jeg slå masker op med lykkeopslag. Jeg har min tråd her, og så folder jeg den over, så der dannes en lykke, som jeg så sætter på pinden og strammer til. Så har jeg lavet en maske, og det gør jeg så mange gange, som der nu står i opskriften. Sådan der. Og så kan jeg fjerne den her maskemarkør. Og så vil jeg bare strikke videre til det andet ærme og gøre præcis det samme. Nu har jeg sat begge ærmemasker til hvile. Og det man nu skal, det er jo bare strikke frem og tilbage på kroppen. Og samtidig lave de her udtændinger, som der står i opskriften. For at lave udtændinger til peplum, så vil jeg først strikke de 3 første masker, som man altid gør. Så vil jeg strikke en maske ret, og derfor lave en udtænding ved at tage min venstre pinde ind i linken bagfra, og derefter strikke linken ret. Så vil jeg strikke en maske ret mere, og igen lave udtænding på den her måde. På den samme måde, som man gjorde på forstykkerne. Og sådan vil jeg blive ved helt rundt til enden. Så vil jeg strikke de sidste 3 masker ligesom tidligere. Nu har jeg strikket frem og tilbage, så langt som det står i opskriften, og jeg skal lukke maskerne af. Og det gør jeg ved at først tage den første maske løst af, ligesom altid. Og så strikker jeg den næste maske. Og så bruger jeg min venstre pinde til at løfte den første maske over den anden maske. Sådan, og sådan her. Så strikker jeg en maske mere. Og så tager jeg igen min venstre pinde og løfter den første maske over den anden maske. Og sådan bliver jeg bare ved hele omgangen ud. På den måde så bliver maskerne lukket af. Og det er vigtigt at ikke gøre det for stramt, men at man gør det lidt løst. Når man kommer til den sidste maske, så lukker man også den af, ligesom før. Og så tager man den sidste maske her og laver den stor. Og så kan man bryde garnet. Og så tager man den her tråd igennem den sidste maske og strammer til. Så er man lukket af. For at sætte maskerne tilbage på pinden, så tager jeg bare min strikpinde igennem alle maskerne. Sådan her. Så bagefter så trækker jeg den her tråd ud. For at samle masker op, så vil jeg tage min tråd og have et godt stykke hængende ned her. Så vil jeg holde tråden i min højre hånd. Og så vil jeg bruge min strikpind til at stikke ned imellem nogle masker. Først i det her hjørne ved at tage pinden igennem masken
og hente tråden. Tag tråden med tilbage, og på den måde har I samlet den maske op. Sørg for, at den her tråd er lang nok. Så går I ned i den næste maske, tager pinden igen af masken, henter tråden og ud igen. Og sådan bliver man ved at samle masker op, så mange som der nu står i opskriften. Nu er jeg kommet til en maske, før de masker er samlet op, og jeg skal lave en indtagning. Og det gør man ved at tage sin højre strikpind igennem 2 masker i stedet for en, og strikke de ret på den her måde. Og på den måde har man strikket 2 masker til en maske. For at strikke en i-kortkant, så skal man først lave strikket opslag. Og det gør man ved at tage sin højre strikpind ind i den første maske og hente tråden, men uden at tage masken af pinden. Men så vrider du masken og tager den venstre strikpind ind i masken fra den her side og sætter masken på pinden. Så har du lavet en maske. Og så gør du det samme i den maske, du lige har lavet. Henter tråden og sætter masken på den venstre pind. Så har du lavet 2. Det er meget vigtigt at gøre det løst. Pas på, at det ikke bliver for stramt. Det kan godt være lidt svært, men så tager man venstre pind og sætter masken på den her måde. Det gør man indtil man har lavet 4 opslag. Sådan der. For at strikke i kortkanten, så strikker man så de 3 første masker almindelig ret. Og så strikker man de 2 næste masker drejet ret sammen. Og det gør man ved at tage sin højre strikpind ind i begge maskerne på bagsiden. Så her tager jeg min højre strikpind igennem begge maskerne og henter tråden og ud. Og så tager jeg maskerne af pinden, og så har jeg lavet en indtagning. Det man nu skal, det er at tage de her 4 masker tilbage på venstre pind igen. Så man tager det tilbage på den venstre pind, og så gør man egentlig bare det samme igen. Strikke 3 masker ret. Og lave en indtagning drejet ret med de 2 næste masker. Og sætte maskerne tilbage på pinden igen. Og sådan bliver man ved hele omgangen rundt. Når jeg har 4 masker tilbage, så tager jeg maskerne på min venstre pind, ligesom førhen. Og så tager jeg og strikker en maske og 2 masker, og så tager jeg og lukker maskerne af. Det gør jeg indtil jeg har lukket alle maskerne af. Og så kan jeg bryde garnet og tage den her tråd igennem den sidste maske. Sådan der. Ved hjælp af en uldnål vil jeg sy de her i-kortkanter sammen, så det bliver en kant uden det her hak. Det gør man bare ved at sy frem og tilbage i de her kanter, sådan at der ikke er noget hul her mellem den her kant og den her. En god idé at gøre det sådan lidt løst, fordi ellers kan man tydeligt se det.
Sådan der. Og så vil jeg bare fæste tråden på indersiden. Nu skal jeg samle masker op. Og det vil jeg samle op i de her masker, der ligger på tværs her. Så jeg vil tage min tråd. Og have et godt stykke. Sådan her. Så vil jeg holde tråden. Og min strikpind. Så vil jeg tage strikpinden igennem en af de her masker. Og hente tråden. Og ud igen. Og så vil jeg gå videre til næste maske. Man kan se sådan, at de ligger på tværs. Hele vejen rundt. Her. Og de vil jeg så samle maskerne op i. For at lave udtægningerne, så er det samme type udtægning som ved forstykket, eller hvad er det ved peblumen, hvor man tager venstre strikpind bag om tråden og strikker den her linke ret. Så strikker man en maske ret, så tager man den her linke igen op på pinden, den venstre strikpind, og strikker den ret. Og sådan bliver man ved.